spoiler jeg igen. Ja, det er aftale. Der var Limeri. Men jeg stakker også lidt ud. Ja. Og du har, du har ikke noget arbejde i dag, Christian? Jo, det har jeg. Men du ved, jeg har så taknemmelige arbejdstider, at jeg flexer bare. Så jeg arbejder lidt, du ved. Så når børnene er puttet, hvis jeg lige har en time eller to, så sidder jeg lige og arbejder lidt. Så kan jeg lige tage fri i løbet af dagen. Det er jo perfekt. Så, hvad med dig? Jamen, jeg er hjemsendt 2 dage. Altså, jeg arbejder 3 dage om ugen. Og så de 2 andre er jeg hjemsendt med lønkompensation. Men altså, det er med fuld løn, så det er... Og det er jo fedt. Ja, det kan jeg ikke. Ja, det må du gerne fortsætte sådan. Jamen, det gør det næste 2 måneder endnu. Men, det er fedt. Ej, så jeg skal heller ikke blive... Jeg får tid til at se det kamp, magic-kampe. Fedt. Jeg har fået sådan en setup med sådan en propel i loftet inde i mit soveværelse, og så med en motionscykel, og så har jeg en stor skærm, hvor jeg kan se magic-kampe, mens jeg cykler. Det er faktisk lidt cool. Ja, det lyder fornuftigt. Det er fandme luksus, det er. Ja. Jeg skal lige, måske min kone siger et eller andet, så kan jeg lige nå for det klare, inden vi starter. Jeg tager lige et eller andet drik, så er jeg også lige tilbage. Yes. Yes, jeg er også tilbage. Altså, skal du spille med i Singleton næste måned, Christian? Det tror jeg, jeg skal. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde kort til det i mine mapper. Ja. Det er jo lige pludselig, så skal man jo lige... Ja, så skal man grave dybt. Finde hoved og hale i det. Det er i hvert fald... Jeg kan egentlig godt lide konceptet. Det er mere, om mine mapper kan tilbyde mig det, jeg gerne vil have. Ja. Jamen altså... Men ja. Det er jo også sådan, altså... Jeg går heller ikke efter at skal ind lige nu i top 8, for eksempel. Altså, det er jo hygge til. Ja, præcis. Nej, jeg glæder mig til... Ja. Jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg skal gribe det andet. Ja. Der er både muligheden, hvor man bare smider 20-12 props i, eller hvor store kort man nu kan finde i mappen. Ja. Så bliver jeg glad, når man bare får lov at spille en af dem. Ja. Så kan man være den kedelige og fylde det med 1 og 2 props, og så slår de andre ihjel inden, de får lov at spille alle deres fine legendaries. Ja. Og så er der noget midt imellem. Så det bliver sjovt. Jeg har overvejet lidt, jeg skal i hvert fald, nu kan jeg godt afsløre lidt, jeg skal spille, hvis jeg får lavet mit dæk, så skal jeg spille blå, og jeg tror det bliver noget a la grøn, ja. Hvid måske, blå, grøn, hvid. Ja, det, jeg har aldrig prøvet det før, jeg tænker, jeg overvejer kun at spille 2 farver, det er jo ikke så mange dobbelt andre, man får lov at spille med. Der er allerede begyndt at komme hype train på chatten, så det er jo fandme lækkert. Fedt. jeg har lige fået sådan en ringeklokke til min søn. Sådan elektrisk en. Så jeg tænkte, skal jeg lade startgongen gå, eller hvad? Jamen lad os da endelig. Det synes jeg. Jeg er klar. Den tager altså livet af folk, den der. Ja, for helvede. Og de siger nature versus industry. Okay. Ja. Men jeg smutter af, drenge, så kan I hygge jer. Og så vinker I, hvis der er noget, ikke også? Ja. Jo, det gør vi.
Bare i orden. Godt. Jamen, held og lykke, Christian. Og i lige måde. I lige måde, Nikolaj. Oh. Så gør jeg simpelthen det, at... Og jeg startede, Nikolaj. Lige nu, så skruer jeg lidt ned for dem, ja, sådan at jeg ikke har dem så højt i mine ører. Fordi igen, jeg bliver forstyrret af dem. men så kan jeg jo godt skrue lidt op for dem. Den her vej igennem. Så vidt jeg har forstået på det. On mox? Ja. On recall? Ja, jamen så er vi ligesom i gang. Så burde I kunne høre dem nu, uden at jeg kan høre dem. Og så har jeg 7 korte signatur. Men jeg ved ikke, om det fungerer for jer, eller om jeg simpelthen skal skrue ned for dem også. Eller om det bliver forvirrende, hver gang jeg snakker, og så snakker de også. Det må I lige fortælle. Og kæft, jeg glæder mig til Singleton. Det må jeg sige. Jeg spiller... Jeg skal strip din tundra. Ja. Og så ser jeg tur. Jamen, spændende. Nå. Jeg spiller alle 5 farver til Singleton. Jeg tror, det er det dummeste, jeg nogensinde har gjort. Men nu må vi se. Så hvis der er nogen, der har lyst til at tage Singleton her i løbet af dagen, eller de næste par uger, fy for satan, det er uheldigt, det der. Og så siger jeg din tur, Nikolaj. Ja. Det er et godt bait med den der tundra. Så, så bliver det bare til sådan en, og så siger jeg tur. Så må vi se, om der ikke kommer en eller anden stor. Ja, om det gør der sgu. Og så siger jeg go. Ja. Jamen, jeg har en mere. Og så siger jeg go. Jeg vil gerne tage den ene, inden det bliver mig. Ja. Og så vil jeg tage en skade. For min dag. Ja. 2 farver plus bagbrun, ja. Jeg ved ikke, hvor vigtigt det bliver med artifact removal, men jeg tror da både, jeg skal til at spille Disenchant og... Crumble og Detonate og... Den der? Tror jeg, hvis det ikke er også, man kan sige. Nå, ja. Og så vil jeg gerne tabe din Mace of It. Ja. Og så vil jeg slå. Yes, jamen jeg tager 4. Og så siger jeg din tur. Ja. Jeg har lavet tematik til slå. Det står allerede inden... Juli. Nu må jeg lige overhøre. Hurricane væk. Ja. Til lige undtage. Og siger tur. Jeg glæder mig virkelig til at prøve det her Singleton. Jeg har simpelthen ikke prøvet det endnu. Og jeg sad op i går aftes indtil klokken... Ja, det var klokken 12 eller sådan noget, efter jeg havde tabt der. Og sad og prøvede at slibe om og få gjort mit almindelige... 3. ...der dæk om til 5. Singleton. 6. Og så var jeg klar til at teste. Og så, så sov alle sammen bare. Okay. Jeg sætter dem begge 2 tilbage. 2. Jeg vil sige... Lige præcis sådan her, kan man sige, ikke? Jeg vil gerne tabe din ene mace, inden det bliver mig. Yes. I og med, at... Uff. Han, og så vil jeg tabe din mace. Christian, han spiller jo én workshop. Og så vil jeg angribe med det heal. Men så får jeg over 12. Oj. Går jeg på 4. Så skyder jeg dig fra. Yes. Ja, okay. Nu, det var så fint nok, hvis jeg skulle have manuskult mod en så god hånd der. Men jeg havde 5 elmer på hånden. Så jeg tænkte, jeg skal ud af starthullerne mod dig. Så jeg tænkte, hvis jeg lige fik et land, så kunne jeg have... Så havde du fået været godt igen. Men det kom ikke. Det var fucking vildt, det der. Det må jeg sige. Men det var også fint nok, når du nu alligevel startede med Mox, Land og Ancestral. Ja, den var lidt bund, og så workshop der, og fejl. Så det er fint. Det så bruger jeg min lande med, eller mine gode hænder mod min mindre gode draws for dig, forhåbentlig. Nu må se. Ja, se. Hvis jeg søger... Jamen altså, jeg tror, at det her dem der tager det bare med, og så tager jeg lige den ud. Se. Gang. Det var noget med, at jeg skulle... Lad os se. Fanden, skal jeg prøve at sidde og huske. Jeg har prøvet at tænkt store tanker. Christian. Ja. Hvordan det var, jeg skulle sejbåde. Downloader vi lige det. Jamen, det er det. Det.
Jeg har nemlig også lagt en plan smedig. Ja. Det er jo også hele meningen, tror jeg, med det dæk, det er lagt op. Ja. Det er fint. Og så har vi Nikolajs dæk, som er... Jeg tænker mig om. Ja. Meget svært at se. Sådan. Så hvis jeg trykker alt, så ingen skærmer. Bum, siger jeg så bare. I sideboard. Bum, bum, bum. Det var 23 kill eller sådan noget. Det gør jeg i hvert fald noget. Nej, det var fandme dog heldigt, inden du trækker. Det er mæsigt, ikke også, som jeg kan sidde og bat. Jo. Altså. Jo. Vi ser, om ikke jeg kan trække nogle pixier den her gang. Og man kan sige, Nicolaj, der er jo så mange måder, man kan prøve at spille det her på. Både med Trisk, hvordan de skal skyde, og med Maze, som man kan tage den ene før og efter, og dit og dat, ikke også? Det er jo til gengæld lidt mere svært at se, hvad han egentlig har ude i sideboarden. Jo, men jamen det er også det. Det er sgu et fedt dæk. Ja, jeg synes egentlig, det er meget, meget cool. De kan i hvert fald godt gøre noget. Og især de der copy artifact, at du på enten kan... Ja, og så med animate det. Ja. Få twisterne ind og kopiere dem, og... Vildt. Ja, det er vildt. Jamen, jeg synes simpelthen, det er spændende, det her. Og jeg tror måske, som man så det billede... I princippet er der jo fire Trisk, så er der fire copy artifact, nature versus, og så er der tre anime. Ja, teknologi. Ja, så der er i princippet 11... Kæft, ja, og 11 Sushi. Og 11 Icy Minimax. Ja, eller i hvert fald 8. Ja. Nå ja, dem kan man selvfølgelig ikke give op og grave. Nej, jamen prøv en gang til, så lover jeg at holde en hånd med nogle lande, jeg ikke bare skal spille på. Ja, fordi han har 4 Trisk plus 4 copy artifact, så det er 8 Trisker. Og så har han 3 anime dead, det vil sige, at når så kan han skyde 2 dyr, skyde Trisken selv, og så derefter anime dead. Altså, det er jo... Der var heller ikke... Jeg tager også en. Du tager også en? Jeg tager også en, det er jo nej. Nå, i ren, sådan skal det ikke være. Men så langt så godt, så er de i gang med at tage ny hånd begge to. Det er jo lidt dejligt. Nej, det havde jeg også. Så får vi lidt mere spil i det i hvert fald. Så det er også dejligt. Det er jo ikke rigtig. Så havde jeg en strip mine, men det kommer jeg bare ikke lige så langt med jo. Nej. Jeg er nødt til at keep den her. Ja. Yeah. Det er ikke fordi jeg er glad for det, men jeg holder også med. Jamen, så er de i gang i hvert fald. Ja. Det må man sige. Yep. Jamen, så kører vi igen. Ja. Fabrik og en solring. Ja. Og så siger jeg tur. Så vil jeg kopiere din solring. Kan man også kopiere modstanderens? Ja, select any artifact in play. Jamen, yes. Det skal du. Giver den bare gas. Okay. Det er meget cute. Ja.
Sådan der. Så tror jeg, at man kan sige, at der står de rigtige navne ovenover de forskellige spillere. Det må vi sgu godt lige undskylde den. Havde jeg ikke set, at jeg har byttet om på de to billeder. Og så har jeg stadigvæk en mana tilbage. Ja. En colorless floating. En colorless, ja. Floating. Og tur. Yes. Og en kæft. Og så har du et kort tilbage, hun? Ja, et kort tilbage, ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det er de 6 mana, har han til tur 2. Ui. Ja. Det er lidt spændende, det her. Jeg prøver sådan en gin. Ja. Og så siger jeg tur. Den kan være på blog i et stykke tid, kan man sige, ikke? Så. Nå. Så får jeg min egen soul ring. Ja. Og så kaster jeg Brain Geyser. Så kaster du Brain Geyser? På 4 på 5 kort. Ja. Hvor mange kort har du på hånden? Jeg har 3. 3 kort. Jeg kaster den på 4 kort. Fire. Yes. 1, 2, 3, 4. Bare for at have en viden, man er untapped. Jeg vil gerne prøve at flippe min orb. Ja. Ja, jeg prøver. Yes. Okay. Haps. Den var god. Jeg gælder på, at det var gin. Ja, lige nok. Ja. Og så siger jeg din tur. Yes. Og så har du 3 kort i hånden. Jeg har 3 kort i hånden. Jamen, jeg aktiverer fabrikken. Ja. Og spiller en ulv. En ulv, ja. Og så slår jeg. Jeg vil gerne væk med dine misra. Ja. Så får jeg 2. Ja. Og så siger jeg go. Nu går jeg lige sådan der, fordi så ved vi, hvad det er. Ja. Så vil jeg gerne disenchant din soul ring. Ja. Og så vil jeg gerne recall ved hjælp af en. Yes. En Brain Geyser. Åh, nu kæft, Christian. Yes. Din tur. Din tur. Ja. Jamen, jeg skal slå for en. Ja, hvad er det, den gør også? Det er noget, man kan tage til at give plus en, eller sådan noget, ikke? Lige præcis. Ja, okay. Og så prøver man at skabe den derfor. Han spiller ikke tanken, så siger jeg, er egentlig ikke så relevant. Hvad har den der 1-1? Yes, det har den. Ja. Men yes, der røg den. 2-4. Triskelion. Skyd. Jeg tager lige... Hej Niels, velkommen til. Yes. Det er så hyggeligt, når du lige siger hej. Så siger jeg, din tur, Nicolaj. Hvor er det træst at komme op imod sådan en skoddæk som det her, når det er? Det er, jeg havde nok set op ad bakke inden. Jeg spiller en Vampire Bat. Den har 0-1, ikke? Og kan kun boostes i power, ikke? Jo. Jeg vil gerne skyde den også. Nå, yes. Så røg den, Juice. Der røg den. Og tur. Jamen, det er jo næsten som at... 5-6. Vi ligger lige... Banke skolebørn på en eller anden måde, ikke? Altså. Og så angriber jeg for en. Ja, så er det din tur, Nicolaj. Og du stadig Brain Geyser i hånden med os. Det er fantastisk. Ja. Jeg prøver at skyde den med counterne på. Den her, ja. Jeg giver dig 3 skade. Ja.
Og tur. Og crumble. Så brain guys har jeg mig selv for 2, 4, 6, for 8 kort. Ja. 2, 4, 6, 8. Og du får vel også liv fra crumble? Og jeg får liv fra crumble. Du får 6 liv fra crumble, jo. Det er rigtigt. Sådan der. Så ligger jeg den der, og så vil jeg gerne angribe på en. Ja. Og så vil jeg sige din tur. Yes. Jeg prøver at lande og så siger ja. Jeg go. Wow. Jeg animater min Triskelion. Yes. Og så skyder jeg din elver. Ja. Og så angriber den der. Yes. Og fire, det så ligger jeg en icy. Bakke, det her. Og fire, så ligger jeg en icy. Og så tager jeg en time walk. Ja, den får du, Christian. Også. Det her... Ja. Det er benhårdt. Ja. Ej, det var fandme ikke let for dig, altså. Det, nej, det var lidt ærgerligt. Det var den der brain guys måske, men det var den, du hentede med tutoren. Nej, det var det faktisk ikke. Jeg hentede, den havde jeg på hånden, men jeg havde kun én blå mana, så jeg tænkte, ved hvad, nu tager jeg Sapphire. Mox Sapphire, så kan jeg nemlig lægge den, og så kan jeg ikke huske, så hvad fanden var det, jeg kastede? En med Chaos Orb, tror jeg det var. Ja. Så, fordi så havde jeg nemlig dobbelt blå, og så havde jeg dobbelt eller en Sol Ring eller to, eller sådan noget, så kunne jeg altid... Ja, fordi du var ellers, du var desværre ved at løbe tør for kort, men, ja. Men så fik du lige Brinkgeiser ind i Recall, ind i, ja, ja, så Brinkgeiser igen. Ja, det gav sgu, det gav godt på bundlinjen, må man sige. Ja, ja. Jamen det var jo ikke, det havde, jeg havde lidt, Det er et godt matchup for dig, det her. Ja, det er det sgu godt nok. Det kunne ikke blive bedre, jeg må sige det sådan. Det kunne det sgu ikke. Så er der flere kampe på programmet i dag? Det er fandme svært at trække hjem den der med, ja. med de... Ja, fordi jeg troede den der ellers, at det var en fin start med Fabrik, Solring og så Earnem Gym. Ja. Men så er det lige kæreste åben til dem. Ja. Ja. Det vil sige, at jamen, det er fint, Juice mod Villas. Jeg ved ikke, om Simon han vil ind og snakke. Jo, vil du ind og snakke, Simon? Han kan nok ikke høre os. Vi kan ikke høre dig. Nå, jamen, jeg kan godt høre jer, så det er jo perfekt. Nu har jeg skruet op for jer igen, kan man sige. Det var godt. Så, men det var nærmest som at være i skolegården og se sådan en 10. klasse banke en... Første klasse elev, altså, det var... Og det var brutalt. Det var vitterligt brutalt, altså, det... Jeg sidder men, helt rundt af de mana-elver, jeg har i min mappe. Men det er også, altså, ualmindeligt dårligt matchup for mig. Og så var det jo en udmærket hen, når Christian han trak. Man kan sige, spil lidt, hvor du starter med workshop, eller du baiter ham lige med tundran, og du har lige... Ja. Okay, og så... kommer workshoppen bare. Ja. Au, det må gøre ondt. Ja, og det var også, jeg ved ikke, jeg vidste godt, jeg var lidt bagud, så jeg satsede jo, fordi jeg havde 5 mana dogs, men kun en strip mine. Så jeg håbede at få et grønt land, så bare kunne smide hele min hånd på 2 ture, men det kom ikke. Men der havde du også ret hurtigt 2 Triskelion nede. Ja. 2 Triskelion er lige med 6 døde elver på min side. Ja, det er vildt. Ja, ja. Og så kan de stadig blokke de sidste 2 også. Jeg tog de her 3 ud imod dig, Nikolaj, og... Ja, tror jeg. Så tog jeg en ekstra sort ind, og jeg tog en ekstra sort ind, og... Jeg tog en abyss. Ja, jeg tænkte egentlig, at du ville hente abyssen med... Nå, ja. Men jeg havde, men jeg har også 2 Tranquility, så det var måske fint nok ikke at hente den. Jeg tog 2 Tranquility ind, 2 Crumbles, og, men altså selv Crumbles får du 6 liv af, hvis jeg... Ja, det er jo helt... Og du kan stadig skyde 3 af mine. Ja, det er virkelig...
Det er virkelig unfair, det er. Det er... Jeg havde håbet på at få nogle stykker af de der pixies ned og se, om ikke de kunne... Men jeg kan ikke med min Triskelion, vel? Nej, det kan du ikke. Nej. Men du kan desværre tabe den med Icy Manipulatoren. Ja, ja. Ja. Jamen, der var jo ikke så meget. Jeg blev kørt over. Så jeg tænker bare, at ønsker dig held og lykke mod Storm, Christian. Jo, tak. Det duer jo ikke, han, hvis han vinder to gange back-to-back. Så nu må du lige... Nej, det er ret stort pres på mig og robotterne. Så... Nå, nej, det er selvfølgelig ikke sikkert, det er mod Storm. Det kan jo lige, Storm skal lige spille mod vinderne Juice og Lillas først. Ja. Jeg er faktisk videre i finalen nu, eller hvad? Nej, semifinalen. Semifinalen, okay. For kan jeg ikke finde min... Nå, jeg burde så have Cyborg 2, dør vi sind, jeg tror, de må ligge her. Der var det. Jeg har ikke så meget mere, Simon. Det var, jeg er i gang med at programmere mine robotter til ikke at være så aggressiv. Det var lidt vildt, det må man sige. Jeg finder plads til noget Artifact Hate til jubilee måned. Og så prøver jeg noget andet i Singleton. Men altså, men det var også fint, Christian. Det var også din tid til at få revanche fra vores Mars. Ja, men det var rigtigt. Sidste gang, der var det jo mig, der trådte ind på et svineslagteri. Ja, så det var kun, fint. Ja. Nu, ha' en mulig held og lykke videre. Og tak jo, for tak. At ville streame, Simon. Ja, tak. Jamen, det var sgu da så lidt. Og igen, det er selvfølgelig bare reklame fra mig, ja. Hvis der er nogen, der spiller Singleton med mig, så siger I bare lige til. Jeg har resten af dagen. Derudover så starter vi i aften. Der er det klokken 8. Der er det Juice mod Villas. Så jeg håber, der er nogen, der kommer og kigger med der også. Kommer Peter Frøland. Skal han ikke også spille, eller hvad? Bagefter. Jeg ved ikke, om han har spurgt mig om det, faktisk. Nå. Det kan være, at... Jeg ved ikke, jeg synes bare lige, at jeg kunne se, der var et eller andet med, at... Ja, det var dejligt. Det synes jeg da. Fordi jo flere kampe, jo bedre. Sådan er det jo. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Hvem skal han spille mod? Jeg se, om jeg kan finde det. Jeg synes, jeg fik en besked i går aftes. Han skal spille mod Mikkel. Er det Mikkel, han skal spille mod? Ja. Ja, han har skrevet, at de spiller efter Villas og Juice. Nå, men der ser det ud, som om I streamer en anden. Nå, men det er jeres kamp, Simon og Christian, at I har fløjet jeres. Så nu er der måske plads til... Ja. Til at I kan streame Mikkel og Peters kamp. Yeah. Ellers så var det jo jer to, der skulle have spillet, var det ikke? Ja. Jamen altså, jeg vil gå ud og finde mig et eller andet at styrke mig ved. Gør det, Nicolaj. Og så var jeg i gang med at bladre i mappen og se... Ja. Men jeg kan vende på til næste gang. Tak for det hyggelige spil, Christian. Lige over. Ja, i lige måde, Nicolaj. Hej hej. Godt. Hej hej. Yes. Simon? Yes. Hvis du stadigvæk har dit dæk, og du ikke har solgt det dæk, du spillede med i går. Vi kan da tage et enkelt spil, hvis du vil. Eller, jeg har lavet det om nu til Singleton i min guldæske. Ja, sådan. Jamen, ved du hvad? Jeg går i gang med at kigge på lidt Singleton. Yes. Jamen, det lyder da godt. Hvor mange... Nå, nej, det vil du nok ikke sige, hvor mange farver du spiller. Jeg er sådan lidt i tvivl, om jeg skal gå to eller tre farver. Jeg er den dummeste at spørge, fordi jeg går altid fire eller fem. Nå, okay. Okay. Så allerede nu sagde jeg faktisk i fem farver. Okay. Så...
Så derfor tænker jeg, at jeg bliver sgu lige nødt til at teste lidt. Ja. Fordi på en eller anden måde, så virker det jo også fuldstændig tåbeligt med fem farver. Men fan. Jamen, jeg kommer tilbage, når jeg har et singleton væk. Ja. Men det er sgu bare i orden. Det er godt. God dag, og tak for streamen. Jamen, det var så lidt. Vi snakkes. Yes. Hej hej. Hey. Og vi siger bare tak for i dag.